For andet år arrangeres der DM i Skills, og det er naturligvis 2012. Det er 27 håndværksfag, hvor det er unge mennesker, har deltaget i nogle lokale konkurrencer, og så de bedste, de deltager så i DM Skills. Og der er fra 3 til 10 unge mennesker inden for hvert fag, der dyster om at blive Danmarks mester inden for deres fag. Og så er der 8 demonstrationsfag. Det er inden, fordi der kun er en eller to lærlinge, som det ikke er noget så stort. Eller også er det bare for lige at prøve at være med hertil. Det må siges at være en publikumssucces. Den anden dag, der var der lige så mange mennesker, som der var alle 3 dage sidste år. Så det er jo vildt med det. Det er spændende at se, hvor mange mennesker, der har været her alle dage. Man regner med, at der kommer lidt over 20.000. Vildt imponerende. Og det er skoler fra hele landet, der er kommet for at se og blive klogere. Og fagforeningerne af Hostlund fortæller lidt om arbejdsforhold. Og så er der en miljøbar, og ja, men der har været rigtig mange, mange aktiviteter her. Vi skal besøge alle 27 håndværksfag, og vi skal besøge alle 8 demonstrationsfag. Og det kommer her på kanalen over en længere periode. I kan også gå ind på vores hjemmeside, som hedder Fremtidens Guld, og så trykke på linket, der hedder YouTube, og så kan I se de forskellige fag på YouTube. Maria, verdens bedste malerfag, hvad vil det sige? Det ved jeg ikke. Du er i malerlærer. Hvordan bliver man malerlærling? Jamen, det handler om at komme ud og få en læreplads, komme ud til nogle mestre og søge. Aflevere en ansøgning. Jeg var så heldig, og min mester, han havde sat en annonce i avisen, om han søgte en. Og så var jeg heldig at få læreplads. Hvor bor han anden, din mester? Han kommer fra Vandlæg. Og hvad består jeres konkurrence her på DM i Skills? Jamen, vi skal lave nogle forskellige opgaver med at sætte tapet op og forstørre nogle ting. Så har vi en fri dekoration, vi selv har lavet. Og hvad er din frie dekoration? Hvad består den af? Jeg har taget nogle ting fra min tapet af og sat dem sammen. Og så har jeg selv tegnet lidt og sat til, som jeg synes, der passer til. Hvor får man uddannelsen hen? Jeg går på Syddansk Erhvervsskole i Vejle. Så. Hvor mange er I, der dyster her? Vi er 6. Spændende. Har I så haft nogle regionale konkurrencer? Ja, det har vi. Hvor er der skoler henne andet end i Vejle? Jamen, der er en i Odense, og så er der i Esbjerg, Holstebro. Og så er der nogen på Sjælland, men jeg ved ikke lige, hvor de kommer fra. Men der er i hvert fald 2 deltagere. Du har travlt. Hvad siger du? Du har travlt, du skal videre. Ja, jeg har travlt. Tak skal du have. Tim, I er ufattelig aktive, og I har her på DM's i Skills, der har I 14 fag, der er repræsenteret. Det er jo imponerende. Mm. Ja, vi er jo en stor fagforening, som har rigtig mange medlemmer inden for forskellige områder. Og vi synes også selv, at det er rigtig spændende at følge med i, hvor gode de egentlig er. Og de unge mennesker, de melder sig ind i 3F eller andre fagforeninger, deres respektive fagforening, fordi de godt vil have den tryghed, og så fordi det er billigt. Ja, altså grunden til, at vi melder folk ind, er jo både for, at de har et sted, hvor de kan komme og få hjælp, hvis de har spørgsmål omkring deres lønseddel eller omkring deres arbejde. Men det er også fordi, at vi ved, at jo flere medlemmer, der er medlem af 3F, også unge, jo stærkere står vi, når det er, vi skal ud og forhandle løn, mindsteløn og bedre arbejdsforhold for dem. Men I har jo også et godt forhold til arbejdsgiverne, fordi arbejdsgiverne ringer til jer og får råd til, hvad skal vi give, og hvordan skal kontrakten være med lærling osv. Lige præcis. Og det er rigtig vigtigt, at vi som fagforening ikke altid er uvenner med arbejdsgiverne, men også kan finde ud af at have et godt samarbejde. Og netop det her med, at vi som fagforening har så mange afdelinger, gør, at vi kender områderne og faktisk tit kan hjælpe både med at finde arbejde, men også nogle gange at finde lærepladser. Fordi vi ved, hvor der er nogle virksomheder, der faktisk måske godt kunne bruge en lærling.
Vil det sige, at I har kontakt med arbejdsgiverne, så hvis I har en eller anden ung mand, som er blevet arbejdsløs, eller som I går og leder efter et job, så kan I ringe ud til mester og så sige, kan du bruge Andreas? Nemlig. Og det er nemlig sådan, at det er fordelen ved, at vi er ude, at vi har omkring 70 afdelinger, som kender lokalområdet og netop kender den og den virksomhed, og derfor kan sige, Andreas, han er ung og frisk. Var det ikke noget at tage ham som lærling? Og så repræsenterer I jo rigtig mange fag, så det er jo lige meget. Okay, hvis der er unge mennesker, der er ordblinde, så findes der rygsække til at hjælpe dem. Men det er jo lige meget, hvad niveau de er på. Det kan være nogen, der har været skoletræt i hele deres skoleperiode. Ja, altså det er jo sådan, så rigtig mange unge, som tager en erhvervsuddannelse, jo på en eller anden måde elsker det at bruge hænderne mere end at læse og skrive. Og når det er, man tager en erhvervsuddannelse i dag, så kræver det jo ikke bare noget, man gør. Altså, det kræver sin mand og kvinde at tage en erhvervsuddannelse. Vi skal være verdens bedste til det, vi laver. Og derfor vil vi som fagforening hjælpe til, både med at give de redskaber, der skal til, men også tilbyde kurser og andet i ungdomsregi, som hjælper på vej. Men det er jo ikke bare folk, der har en erhvervsuddannelse, som har stået 4 år i lære, men det er også alle mulige andre fag, der I optager. Ja, vi har jo mange ufaglærte, altså folk, som er ude på fabrikker og virksomheder, som hver dag gør en stor indsats for at holde Danmark i gang. Og for dem er der også tilbud at hente. Vi gør meget ud af at vejlede og være med til at fortælle, hvornår er det måske en god idé at tage noget uddannelse, noget efteruddannelse, for at man er sikker på at have et job i morgen også. Det koster 1 krone om dagen at være medlem i fagforeningen, og det er jo så billigt i februar måned, men man kan ikke få ret meget for 1 krone om dagen. Det er rigtigt. Man kan ikke engang få 1 krone slik mere, tror jeg. Men grunden til, at vi vil gøre det billigt for lærlinge at være medlem, det er, at de jo heller ikke får særlig meget i lærlingeløn. Og derfor er det nemt. Så også det er I sociale? Ja, det er vi i hvert fald. Vi vil have alle med. Det skal ikke være sådan, at nogen kan sige, at det er for dyrt at være medlem af 3F Ungdom. Det skal være sådan, som man kan sige, 1 krone om dagen, det har jeg råd til for at være medlem i en fagforening. Og mange unge mennesker, de er jo også aktive i fagforeningen, hvor det er, de møder andre fag og andre unge mennesker. Nemlig. Og det er det, der er så fedt, at vi har en god fagforening, som tiltrækker unge, som faktisk også vil være med til at gøre en indsats for at være en god fagforening. For eksempel her på DM Skills, der har vi nogle frivillige med, som er her frivilligt, og de brænder for det her med at fortælle, hvad 3F kan gøre, hvad 3F er. Og det skal være sådan, så alle, der har lyst til at sige, jeg vil også gøre en forskel, at de kan komme, og der er plads til alle. Hvad med A-kasse? Fordi der kan man jo godt, selvom man er lærling, kan jo mister jo godt gå konkurs, og så man lige pludselig bliver arbejdsløs. Ja, det er sådan, så når man er i lære, og man er medlem af en krone om dagen, af 3F og betaler den her 1 krone om dagen, så er man faktisk automatisk med i vores arbejdsløses kasse. Så det vil sige, hvis mester går konkurs, eller man bliver arbejdsløs den dag, man er udlært, så får man dagpenge fra første dag, man er arbejdsløs. Hvad fordel er der ellers ved at være medlem, udover at I har jeres fantastisk gode blad? Jamen, der er mange fordele. Det, som er værd at fremhæve, det er, at man jo altid har nogen i ryggen. Nogen, som ved alt det her med løn, arbejdsforhold. Hvornår går mester over grænsen, og hvornår er alt i orden. Og så har vi også nogle ungdomskurser, vi har nogle aktiviteter, hvor man kan komme og deltage i weekenden, og på den måde blive klog på en masse ting. Vi har noget, der hedder, er du ny på arbejdspladsen? Det vil sige, hvis man lige starter i lære, så på den her weekend, der bliver man klædt på med alt, hvad det er at vide, hvad at vide om regler, om løn, om overenskomst. Alt det her, som gør, at man er meget mere sikker i, hvordan det er at være på arbejdspladsen. Jeg har hørt om nogle firmaer, der ringer til jer, når de skal ansætte medarbejdere, og hvis det er, at de skal skille sig med en medarbejder, så ringer de også, så tingene både bliver ordnet fra start og til slut. Nemlig. Det er jo sådan, så det kan godt være komplekst det her med at have et arbejde, og hvorfor nogle regler gælder, hvornår gælder overenskomsten, hvorfor nogle
ting skal vi rette os efter. Og derfor bruger vores medlemmer selvfølgelig i de tilfælde, men arbejdsgiveren gør også, og det er jo det er vi jo glade for, at arbejdsgiveren faktisk ringer til os, fordi det må jo være, fordi de ved, at vi har styr på det. Sidste år, der var det første år, DM i Skills var her i Odense Grøn Retscenter. Men før den tid, der har I beskæftiget jer også med håndværk? Jamen før den tid, der var det sådan, at der kørte mesterskaber for de enkelte fag og brancher. Men der tiltrækker man bare ikke nok af folkeskoleelever, man tiltrækker ikke nok UU-vejledere. Det gør man kun ved at samle alle fagene, og jo flere fag man får samlet, og jo flere brancher man får samlet, jo større sandsynlighed er der for at få vagt interessen hos folkeskoleelever og hos politikere og hos UU-vejledere. Og det er det, der er formålet med Skills? Formålet med Skills er for det første at skabe de der forbindelser mellem erhvervsskoler og folkeskoler, UU-centre, samtidig med at det også viser det ypperste af det ypperste fag. Men det, en ting, der også er ved, det er selvfølgelig også at udvikle fagene og hele tiden blive dygtigere og dygtigere til det man nu er i fag. Og udvikle lærerne, underviserne på de skoler, der er. Og nu har du gået rundt her på det tredje dag i dag, sidste dag. Hvad er dit indtryk af niveauet? Jamen, når jeg går rundt og kigger, så må jeg sige, at det er et højt niveau, der er. Og det gælder for dem, der er her, men det gælder også for mange af de elever, der er ude på erhvervsskolerne. Vi får bare aldrig vist det rigtigt frem og kommer frem i medierne med det. Det gør vi her. Der er vi for en gang skyld kommet godt frem i medierne med de her dygtige elever, vi har her. Og det er med til at forbedre image for erhvervsuddannelserne. Og der har været en god opbakning fra medierne her i år i hvert fald, hvor det er, der er skrevet og der har været tv på. Ja, der har været rigtig god opbakning. Der er både DR4, der har været TV2, der har været lokal tv, der har været politikere her, fire forskellige politikere, der har været her indtil nu og fået rundtur. Så der har været meget medier på, og mange aviser har det været, både lokalt og landsdækkende medier. Og undervisningsministeren, som har hedder en hel masse flere ord, hun var meget vildt begejstret. Hun var også en rundtur. Jamen, undervisningsministeren var meget begejstret, og jeg må sige, hun gik meget op i det, der var, og fulgte med det, og var også villig til, når fagene prøvede, sagde, jamen, kunne du godt tænke dig at prøve det her? Så hun ind og prøvede det. Så blev frakken lagt, og så fik hun prøvet det, om det var så at male, eller slå søm i, eller følge med i, hvad der sker ved slagterne. Først og fremmest på vegne af Aarhus Kommune sige tak, fordi vi får lejlighed til at overtage værtskabet for Danmarksmesterskaberne i Skills næste år i 2013. Fordi der ikke kender Aarhus, vil jeg gerne sige, at Aarhus er landets næststørste by. 315.000 indbyggere. Vi er den kommune, der har mest vækst. Flest tilgang af nye arbejdspladser, og ikke mindst for jer, der nu er inden for byggeriet, har vi en byggepotentiale og et anlægsarbejde i gang, som siger spar 2 til alt, så I kan glæde jer til at komme til Aarhus næste år. Men jeg er også klar over, efter at have været hernede i et par dage, at der bliver noget at leve op til. Jeg synes, det har været et imponerende arrangement, der er blevet stablet på benene her i Odense Kongresscenter. Et utroligt flot arrangement. Og ikke mindst, når jeg går rundt herude i hallerne, er jeg imponeret over, også som Jesper sagde det, de mange dygtige unge, vi her har set. Jeg kan jo ikke lade være med, sådan, når jeg har gået rundt og set på jer, og den koncentration, der har lyst ud af jer, men også stolthed over jeres fag, og tænke tilbage, da jeg selv lavede svendestykke som maskinarbejder i næsten forrige århundrede, det er i hvert fald mange år siden, hvor dybt optaget man var af at præstere det bedste, og det er det, jeg har oplevet, I har gjort her i dag. I er rigtig gode ambassadører for de unge, som vi gerne vil have, går ind og tager en erhvervsuddannelse. I er simpelthen den bedste reklame for de unge mennesker fra grundskolerne, vi gerne skulle have til at opleve, hvad er det at tage en erhvervsuddannelse. Og derfor også glad for, at der i Danmarksmesterskaberne i Skills er indbygget, at eleverne fra folkeskolerne, fra grundskolerne,
gæster, Danmarksmesterskaberne, deltager i konkurrencerne, har deres egen konkurrencer, går her igennem og får mulighed med egne øjne at opleve, hvad det er at tage en erhvervsuddannelse. Og ikke mindst også, hvilke muligheder det giver for fremtiden for den enkelte. Og det er, set med mine øjne, også nødvendigt, hvis vi skal opleve 95% målsætningen om, at en ungdomsårgang også tager 95% af en ungdomsårgang også tager en ungdomsuddannelse. Vi har i Aarhus udviklet et 23-punktsprogram, for at vi også når det mål. Og her passer Danmarksmesterskaberne i Skills, som får i hose, så også derfor er jeg rigtig glad for, at vi kan overtage værtskabet næste år. Det har været spændende at være her. Det har været spændende at snakke med nogle af jer, der har deltaget i konkurrencerne. Og jeg synes, I har grund til, som jeg allerede har sagt, at være stolte over det, I har præsteret. Jeg glæder mig til at se rigtig mange af jer næste år i Aarhus. Tusind tak skal I have. Ja. Igen har du armene over hovedet. Der er så mange gæster, som der aldrig har været før. Ja, jeg har aldrig oplevet noget lignende. I går der havde vi 11.500 igennem etablissementet her. Det er jo fuldstændig fantastisk. Og det er det samme med ansat, som var på 3 dage sidste år? Sådan ungefær i hvert fald. Ja. Sidste år var der 14.500, men vi er op over de 18.500 nu for de første 2 dage, og så må vi se, hvad i dag byder på. Men må ikke, vi runder de 20, det tror jeg. Men det har vel også betydet noget, at alle fagforeninger, alle organisationer, skolerne, og I har været meget aktive? Jo, selvfølgelig. Altså, vi har jo prøvet på at gøre det her til en begivenhed, som folk ved er her. Det skal jo ikke være en velbevaret hemmelighed. Vi vil jo gerne have byen og landet og skolerne og alle mulige mennesker til at komme og se det her, fordi vi vil jo så gerne eksponere erhvervsuddannelserne og alle vores dygtige elever, ikke? Og så er det så andet år, I laver det. Det vil sige, at dem, der har været med sidste år, de ved, at hvad de kan gøre hvad, og vil gøre, og gør væsentligt mere, end de gjorde sidste år. Ja, altså sådan er det jo, at der har været langt mere ro på den her gang, fordi vi ved alle sammen, hvor vi skal lande med det her. Altså, hvordan konkurrencerne skal være, hvordan de skal bedømmes, og alle de der ting er der jo fuldstændig styr på. Opstilling af stand osv. osv. Så det har været meget, meget nemmere i den her omgang. Der er 27 fag, og så er der 8 demonstrationsfag. Demonstrationsfag, hvad vil det sige? Jamen det vil sige, det er et fag, der af en eller anden grund ikke ønsker at deltage i konkurrencerne, men godt vil være med til at vise faget frem. Og det kan skyldes, at man har valgt den løsning, fordi man godt lige vil prøve at smage det lidt, eller det kan være, at faget er så lille, at det ikke rigtig vil give mening. Altså stukatørerne, der er uddannet vist en om året eller noget i den størrelseorden. Der er jo ikke rigtig nogen at konkurrere med, man konkurrerer jo ikke med sig selv. Så det kan være det, eller det kan være, at det er et meget maskintungt fag, som gør, at vi ikke kan flytte det ind. Altså vognmalerne ville jo gerne, men det at få en kabine ind her, det koster jo 1 milliard millioner, ikke? Så det kan ikke. Men tjekkemændene var med sidste år som demonstrationsfag, og i år har de 3, der går og kæmper. Ja, det er fantastisk. Altså, det er jo simpelthen fantastisk at få eksponeret sådan et fag, som vi alle sammen kender. Vi ved jo alle sammen, hvad Stråtækhus er for noget, men hvordan bliver det lavet? Og det har der virkelig været mulighed for at se her, ikke? Det er fantastisk. Og de dyster jo på livet løs, og jeg kan se, at der er knald på dernede lige nu, for nu skal de jo være færdige, ikke? Slagterne over NNF, de vil meget gerne med til World Skills. Hvad kræves der for, at de kan komme det? Ja, der kræves jo, at der er flere lande, der vil være med, og det er jo sådan set den opgave, slagterne har, at de skal prøve at finde nogle andre lande, som også har den interesse. Og det burde der være i hvert fald i det europæiske, på det europæiske kontinent, fordi der har man jo slagter, og man har jo delikatesser og convenience food og alle de der ting. Så det er deres opgave lige i øjeblikket at finde nogen, der vil lege med dem. En grund til, at det er så populært, også blandt skolerne og lærepladserne, det er, at der har været nogle verdensmestre imellem, som går rundt herovre sådan og hæber lidt på dem. Det er rigtigt. Vi har jo verdens bedste murer og verdens bedste maler, som bor her i Danmark. Og så har vi en karosserismed, der har fået sølv. Og de har jo været her, og de har jo holdt oplæg og foredrag for folkeskoleelever og erhvervsskoleelever og
for hvem der ellers havde lyst til at høre om, hvordan man bliver verdensmester, og hvordan det føles, og sådan, og hvordan man forbereder sig til det, og alle de der ting, har de jo fortalt alle om her i løbet af de dage, vi har været her. Og nu skal de så, når vi når hen på dagen, så skal de overrække præmierne til de nye Danmarksmestre. Det blev jo fuldstændig fantastisk. Så faglærerne, det har jo også betydet meget. Faglærerne har opfordret deres elever til at komme over og se, sådan at hvis de til næste år skal være med i DM i Skills, at så er de, så ved de noget mere om det, end bare lige de læser om det. Ja, det er rigtigt. Altså, det har man gjort dels for, at hvis der var nogen, der havde interesse, så de ligesom kunne se, hvad det var, det skulle ende op med, altså hvad det var, de skulle gå i gang med at træne. Men der er jo også nogen, der er så tidlige i forløbet, at de måske ikke er helt afklaret om, hvad vej de skal gå. Og der kan det jo også være rigtig, rigtig godt at få sådan en en-til-en oplevelse at se. Nå ja, men altså, der er jo flere typer snedker. Der er både bygningssnedker, møbelsnedker, maskinsnedker, ikke? Og det kan jo godt være, at man er lidt i tvivl om, det skal være det ene eller andet. Her der kan man så se, hvad det er for noget, ikke? Så har der været en skolekonkurrence, hvor folk tænkte, hvorfor holder der så mange busser udenfor? Ja, det har været helt utroligt. Vi havde 36 hold fra lige så mange folkeskoler, som deltog i en konkurrence i går. Som en konkurrence, som har et meget, meget praktisk islet. Men den kræver ikke, at man er faglært eller noget i den retning. Det er noget med at samle en vandlås og sådan nogle ting. Og det foregår altså på tid. Og de går op i det med liv og sjæl, og det er simpelthen en af de sjoveste konkurrencer at se, fordi de hopper, og de hyler, og de klapper, og det er fantastisk. Og de der, så er de jo deres kammerater med, de sidder jo op på rækkerne der. Og der er jo en roen, og en skrigen, og en huden, og en hæppen, og det er simpelthen så livsbekræftende. Som blev afholdt i London. Og der havde vi jo rigtig fin repræsentation med, også fra Danmark, nemlig dem, der havde vundet sidst ved Danmarkmesterskabet her i Skills. Det vil jeg godt vende tilbage til. Jeg startede bare med det, fordi der, da vi kom til det i London, og det var mega stort i de haller, som man holdt konferencen i. Men da jeg trådte ind her, så var det med fuldstændig den samme oplevelse, at det man jo ser her, og så I skal dyste op de næste to dage, det er det ypperste, hvad håndværk det kan. Det er faktisk sådan, at I jo er næsten 200, som er med her i dag, og jeg ved, at I har været godt i gang med at øve jer ude på jeres erhvervsskoler, har været i regionale konkurrencer, og det er derfor, I nu er med i Danmarksmesterskabet her, og det er op til næsten 35 fag, der repræsenterer. Når I er her, så er det fordi, I har knoklet, I har øvet, I brænder for jeres fag, og I har vist, at faget det kan en masse i hele sin bredde. Det er utrolig vigtigt, at sådan nogen som jer, I viser, hvad det går ud på at lave et håndværk, og det er det, man får en fornemmelse af, også for de mange, mange gæster, der kommer her. Sidste år var det faktisk sådan, at der var næsten 15.000, der kom og besøgte Danmarksmesterskabet i Skills, og lurer mig, om der ikke kommer flere denne her gang, fordi det er virkelig at gå op for alle rundt omkring i Danmark. Jeg kan også se, at der er rigtig mange af jer, der har fået hilsner med på vej fra jeres lokale og regionale presse, fordi man ved, at det at nå til et Danmarksmesterskab i håndværk, det kræver altså noget. Og der kommer rigtig mange og besøger jer og ser, hvad I laver her de to næste dage. Og der er så lavet et helt særligt initiativ, så især børn, som går børn og unge i de ældste klasser i folkeskolen, de kommer i morgen.
Der er faktisk 36 hold, der har tilmeldt sig, så de kan få lov til at prøve nogle af jeres fag og lave deres egen dyst, men også lære, hvad vil det sige at arbejde med et håndværk og hele bredden af de kompetencer, man får med sig. Så I vil blive begloet, I vil blive beundret. Der vil være spørgsmål. Jeg ved, at I ikke skal forstyrres, fordi de par gange, man har været med, man har jo lyst til at høre, hvordan er det, I gør det. For eksempel, da jeg var til verdensmesterskabet i London, der var jeg forbi konditorstanden, hvor den danske deltager, hun havde lavet en giraf, den var så høj her, i sukker. Og der var flodhester og andre dyr fra zoologisk have, og det var simpelthen en del af den opgave, hun skulle lave, udover at hun skulle lave dessert, konfekt og kager og alt muligt andet. Og når man kommer der som lægmand eller lægkvinde og kigger, så er man jo nysgerrig for at høre, hvordan er det, man gør det. Det ved jeg, I skal ikke forstyrres, mens I er i gang med konkurrencen, men der er mange, der gerne vil lade sig forstyrre. Jeg håber, at de mange tilbud, der er her undervejs, hvor man både kan snakke med elevorganisationer, og man kan snakke med nogle af de ambassadører, nemlig dem, der vandt sidste års verdensmesterskab for Danmark, er her jo også. Det er jo sådan, at her i løbet af de her dage, så vil man kunne møde blandt andet Nikolaj, som vandt guldmedalje ved verdensmesterskabet inden for murerfaget. Han vil være her. Jesper, der blev verdensmester inden for malerfaget, han vil også være her. Det er sådan, at Stine, som vandt Danmarksmesterskabet sidste år som ernæringsassistent, hun vil også være her som ambassadør. Det lyder som om, at Stine er her. Og vi fik faktisk også en sølvmedalje sidste år til verdensmesterskabet i karosseriteknik, og Nikolaj vil også være der, når der skal uddeles præmier. Det er bare for at sige, at I kan være med til at gøre en forskel. Det har I gjort allerede nu ved at være her. Og vi håber rigtig meget, at I har lyst til at være ambassadører for jeres fag og vise, hvad det kan. Og nu skal I ud i 2 dage. Rigtig hårdt arbejde. Præmien bliver overrakt på lørdag. Jeg kan desværre ikke være der til præmieoverrækkelsen, men jeg vil være her og gå lidt rundt og se, hvad der sker. Blandt andet så ved jeg, at social- og sundhedsassistenterne har et stort show her lidt senere her til formiddag. Se dit les thunes, qui dit argent dit dépense, et qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, et lui dit assis dans la merde, et qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, et dit famille dit tiers monde, et qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes, alors on danse. Alors on danse, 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 alors on danse. Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand y'en a plus, eh ben y'en a encore. Voici tous les problèmes, ou bien la musique, ça te prend les tripes, ça te prend la tête. Et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel, alors tu bouges plus les oreilles. Et là tu cries encore plus fort, mais ça persiste alors ça. Ja, der kommer meget mere om de her fantastisk dygtige unge mennesker, og I kan se det her på kanalen på forskellige tidspunkter. Og I kan også gå ind på vores hjemmeside, som hedder Fremtidens Guld, og så trykke på linket, der hedder YouTube.